Han forklarer helt sikkert lidt, hvad han selv skal snakke om. Noget af det, formentlig en del af det, er noget, som han kommer til at snakke om, som er helt ekstremt relevant for det projekt, som vi lige har startet med. Ja. Så det er en rigtig god idé at lytte efter og at deltage. Og så er jeg sikker på, at vi nok skal få det bedste ud af verden. Og så får I lov at præsentere sig. Fantastisk. Jamen, hej alle sammen. Jeg hedder Mikkel, som I nok allerede ved. Jeg arbejder til dagligt i Achievers, min egen forretning, jeg har startet, hvor jeg hjælper unge, især unge, med performance, identitet, mindset. Det emne, jeg synes, der er rigtig relevant, fordi at det her med at skabe sin egen identitet, det her med at sætte sit præg på verden, det her med at komme ud og skabe sig noget, man er glad for, og noget, man er glad for at tage fra med os, det er super, super vigtigt. Så det er egentlig det, vi skal gå i gang med nu. Jeg tænker lige, at vi gennemgår nogle praktiske ting først. Det her, det er mit allerførste foredrag, jeg selv har stået for at sætte op. Jeg er ny i det her game her med at holde foredrag, så jeg håber, at jeg kan respektere jer, og I kan respektere mig. Vi tager hensyn til hinanden, og vi er modtagelige over for nye idéer. Så kan vi begge to få en rigtig, rigtig lækker aften. Nogle af de her ting her, jeg kommer til at forklare for jer, det kommer til at være nogle tekniske ting, nogle praktiske ting, og nogle meget teoretiske ting. Så jeg vil jer om at åbne jeres sind, åbne jeres hjerne op for nye idéer. Fordi meget af det her foredrag kommer til at handle om, det er at skabe jer selv en identitet som nogen, der ikke begrænser sig selv, og nogen, der er åben for, at ny læring godt kan finde sted. Okay? I dag der skal vi igennem nogle af de her forskellige emner og mere til. Vi kommer til at lære nogle nye ord, nogle nye begreber, som former ens hverdag. Altså, hvordan er vores hverdag bygget op? Hvordan reagerer vi i vores hverdag? Og hvordan handler vi, tænker vi og arbejder i vores hverdag? Vi kommer til at lære omkring livsretning og formål. Altså, hvor vil vi egentlig hen? Hvor vil vi hen? Hvad vil vi gøre? Og hvad vil vi få ud af det? Vi kommer til at lære omkring nogle nye perspektiver på livet og arbejde. Mange folk har måske et arbejde lige nu, som de ikke kan lide. Nogle af dem har et arbejde, de drømmer om, men ved ikke, hvordan de kommer derhen. Det kommer vi også til at gennemgå. Og de to sidste, vi kommer til at få indblik i effektivitet og mindset, og så lærer vi mere om mig. Så, det glæder mig utrolig meget til. Grunden til, at jeg har fået et stykke papir, det er fordi, der kommer til at være nogle skriveøvelser. Der kommer også til at være en masse noter, I kan tage undervejs, som egentlig bare kommer til at hjælpe jer med at huske bedre. Man husker nemlig meget bedre, når man skriver i hånden. Hvis jeg lige kunne få alle, velkommen til. Hvis jeg lige kunne få alle til at slukke jeres telefoner, der skal ikke være noget bimmelbammel, der skal ikke være noget brummen, mens jeg holder foredrag. Så lydløs eller sluk, så bliver jeg utrolig glad. Godt, så tror jeg det er gjort. Det vi skal starte foredraget med, det er en skriveøvelse, så hvis alle finder deres papir frem. Det jeg gerne vil have til nu, det er at skrive, hvis alting var muligt, hvad kunne I så godt tænke jer i livet? Er det en Ferrari? Er det at arbejde som astronaut? Er det et Rolex-ur? Hvis alt var muligt, skriv en ting eller to, som I ville ønske var i jeres liv. Godt, mine damer og herrer. Lad mig så høre nu. Godt. Vi fortsætter. Lad mig prøve at høre dig. Må jeg prøve at høre, hvad du har skrevet på dit papir? Nej. Ja? Jeg har godt min blyant. Okay. Godt. Prøv at skrive en ting ned, som du rigtig godt kunne tænke dig. Hvad siger du hen i hjørnet der? Hvad har du skrevet på dit stykke papir?
Ja. Du har ikke rigtig skrevet noget? Noget du ønsker i dit liv? Vil du have en Ferrari? Vil du have en Rolex-ur? Hvad vil du gerne arbejde som? Godt. Hvad har du skrevet? Ja? Hvad for noget? Du har ikke skrevet noget? Okay. Hvad har du skrevet dernede? De vil gerne være millionærer. Godt, mine damer og herrer. Kan vi lige få noget ro? Tak. Fokus. Tak. I vil gerne være millionærer. Billionærer simpelthen. Super godt. Super godt. Det var bare det, opgaven gik ud på. Så svært kunne det heller ikke være. Er der nogen andre, der har skrevet noget? Har du skrevet noget? Redde verden? Fedt. Rigtig god målsætning. Godt, mine damer og herrer, vi fortsætter. Næste skriveøvelse. Nu håber jeg, at I alle sammen kan være med her. Og ellers, hvis ikke I kan, så prøv at lytte efter. Det plejer at hjælpe med at forstå det. Det næste, I skal gøre, det er at skrive det, der hedder affirmations. Affirmations, det er de levesætninger, vi ønsker at leve op til. Det er altså de sætninger, vi ønsker at blive husket for. Det er sætninger, som vi til dagligt arbejder for at blive til. Jeg har skrevet nogle eksempler her. For eksempel en kunne være, at jeg opnår, hvad jeg sætter mig for. Det er et ret godt udgangspunkt til livet. Det kan også være, at jeg ønsker det bedste for alle omkring mig. Så opgaven er nu, skriv 3 ting af dem her ned, eller lav jeres egne. Skriv 3 ting ned, som I ønsker at blive husket for. Eller 3 ting, som I gerne vil have beskriver jer som personer. Okay? Værsgo. Michael. Mads! Det var Mikkel. Jeg hedder Mikkel. Mikkel, du har tæt på. Var det ikke bare, hvad man skulle blive, hvad man vil være husket som? Jo, hvad vil du blive husket som sådan af levesætninger? Mikkel, du må gerne tage ham, han er PR-trainer. Jeg kommer til at høre jer alle sammen. Nå. Okay, mine damer og herrer, har vi fået skrevet ned? Ellers så kan man lige bruge det sidste stykke tid på det. Godt. Lad mig høre dig med kasketten der. Hvad har du skrevet ned? Jeg har skrevet, at jeg bliver bedre hver dag. Ja. Så alle i mit selskab er glade, det er roligt. Super godt. Og jeg vil være fri og gøre min familie glad. Rigtig, rigtig gode nogen. Er der nogen, der har nogle andre? Det kunne jeg forestille mig. Hvad med dig? Dig med kasketten. Du tænker stadig. Du har ikke engang papiret i hånden, jo. Har du skrevet noget? Ja. Har du skrevet andre ting? Godt. Mine damer og herrer, det her, det skal hjælpe jer med. Det er til dagligt at begynde at snakke bedre om jer selv. Fordi det, jeg oplever rigtig mange mennesker, det er til dagligt, så snakker de dem selv rigtig meget ned. Hvis man gør det her længe nok, så bliver det her altså en del af sin identitet. Det bliver altså til den person, man er. Hvis man konstant går og nævner depression, man er stresset, man har det dårligt. De her ting her begynder altså at hobe sig op. Og jo mere I gentager det, jo mere bliver det til jer som person. Så få styr på jeres identitet ved at begynde at snakke godt om jer selv. Og det gør I ved for eksempel til dagligt at skrive de her ting ned, eller i hvert fald tænke dem. Giver det mening det her? Godt. Vi skal nemlig starte foredraget her. Mine damer og herrer, kan vi lige holde fokus? Tak. Vi skal nemlig høre en historie om mig nu. Vi skal høre omkring, hvordan at jeg selv gik fra at være rigtig forvirret på generelt hele livet, til hvordan at jeg følte mig som en af de mest berigede mennesker i forhold til viden. Det startede alt sammen en aften, hvor jeg sad og hørte en podcast. Det var slet ikke min mening at høre den, men han begyndte bare at snakke om nogle ting, som jeg havde følt hele livet, men noget, som jeg faktisk ikke havde ord for. Vi kommer nærmere ind til det, men først så skal vi have lidt baggrundshistorie for, hvor alt det her kom fra.
Hvis ikke man kan læse på tavlen, så kommer man til at læse meget af det op. Det var nemlig sådan, at skolen nærmede sig sin afslutning, min folkeskole, og alle begyndte at snakke omkring fremtiden. Det var som om, at alle omkring mig havde en plan. De ville gerne noget HTX, de ville STX, nogle ville være jura, læge, elektriker og tømmer. Jeg ville ikke rigtig noget af det her. Jeg havde ligesom min egen plan. Jeg ville spille e-sport. Folk omkring mig, de løftede deres øjenbryn, og de kiggede ligesom mærkeligt på mig. Jeg blev ofte mødt med sætningen, kan du blive til det? Det bliver du da aldrig til. Det er urealistisk. Har I oplevet de her sætninger før? Det er noget, jeg har blevet mødt rigtig meget med i mit liv. Men siden jeg opdagede det her ord, vi kommer til. Mine damer og herrer, fokus. Tak. Det resulterede så i, at jeg måtte springe rundt til forskellige slags jobs. Jeg var både vikar, jeg har været bartender, tjener, opvasker, jeg har været på elektriker. Jeg har prøvet nogle enkeltfag, men der var ikke rigtig noget af det, der var mig. Jeg havde et par enkelte venner i folkeskolen, som heldigvis var der for mig, men generelt følte jeg mig rigtig meget alene. Jeg blev ofte fortalt af læreren, at jeg ville få bedre karakterer og klare mig bedre i livet, hvis ikke jeg hele tiden sad så meget foran min computer. Jeg følte mig reduceret, jeg følte mig rigtig, rigtig trist, fordi jeg vidste ikke, om det var mig, der var forkert på den. Jeg vidste ikke, om det var mig, der havde det forkerte syn på verden. Jeg troede, da jeg endelig blev brandmand som 18-årig, rigtig, rigtig fed uddannelse forresten, at det endelig var noget for mig. Men der blev jeg desværre mødt med underskud, træthed, råb og skrig, og egentlig bare en verden af hvad kan man sige, stress. Ikke noget, jeg rigtig følte mig hjemme i. Men en aften, da jeg havde fri fra Beredskabsstyrelsen og sad derhjemme og spillede, der kom min bror ind og satte en podcast på. Og der forklarede han i den her podcast her om nogle ord, nogle emner, som jeg altid havde følt i mit liv, men jeg kunne aldrig rigtig sætte ord på dem. Det var som om, han snakkede direkte til mig. Det var som om, at alt det, han sagde, det var alt det, jeg stod indenfor, men jeg kunne bare ikke udtrykke det. Det var så indtil han nævnte det her ord her, som satte hele mit liv i perspektiv. Som gjorde, at jeg kunne få lov til at se mulighederne. Som gjorde, at jeg kunne få lov til at vende mit liv til det, jeg ønskede. Som lige pludselig satte alting i orden omkring de ting, der var sket for mig. Det var nemlig ordet. Perception. Vores næste kapitel her. Hvis I nu tager 2 minutter med jeres sidemarker, og lige snakker om, hvad perception er, og hvorfor det kunne være vigtigt, så sætter jeg en timer nu. Det kan vi snakke om senere. Snak om det. Så snak om det. Har I aldrig hørt det før? Så må I give jeres bedste bud. Nej. Godt, mine damer og herrer, lad mig høre jer. Lad os have fokus. Jeg tænker, det var rigelig tid. Godt. Lad mig høre dig. Hvad tror du perception er? Nej. Nej. Fint med det brune hår der. Ja. Hvad tror du perception er? Jeg tror det der med, at virkeligheden skal være sig selv. Ja. Kunne du give et andet bud? Ligesom prøve at forklare det lidt. Hvorfor det er vigtigt? Fordi at det er ligesom, at det sætter sig selv bedst, når man ser verden. Rigtigt. Hvad med dig, den lyserøde? Hvad siger du? Hvad tror du perception er? Det er, hvordan du ser på tingene.
Ja. God bud. Og hvad med dig deroppe? I den hvide? Hvad siger du? Hvad tror du perception er? Har du et bud på det? Ja, man skaber sig selv. Man skaber sig selv? Nej, man skaber sin egen virkelighed. Jeg synes, det er et godt bud. Godt så. Mine damer og herrer, hold fokus. Hold fokus. Tak. Perceptionen af din verdensfortolkning. Din helt unikke verdensfortolkning. Andre har andre perceptioner. Hvilket vil sige, at det, der er svært, det, der er nemt, det, der er lavt, det, der er højt, det, der er realistisk, urealistisk, sandsynligt og usandsynligt, det er alt sammen en individuel perception. Så en person, der ser noget som svært, kan en anden se som let. Det her, det er den individuelle perception mod hinanden. Den er formet af dine tanker, erfaringer og miljø. Hvilket vil sige, hvis I hver dag er sammen med folk, som siger, at noget er svært, så vil det blive automatisk en del af jeres identitet, måske også se det som svært, fordi man bliver påvirket af alt omkring en. Så dit syn og din holdning til, hvordan alting er det nederen at gå i skole? Nogle andre synes, det er fedt. Så hvad er faktisk sandt og virkeligt? Det er det, som perception kan lære os noget om. Alle har deres eget syn og holdning til ting, men man skal ikke lade sig påvirke af det. Så da jeg i min folkeskoletid kom op til min lærer og sagde, at jeg kunne godt tænke mig at spille e-sport, der sagde min lærer, at det kan ikke lade sig gøre. Men hvis jeg valgte at tro på det, så ville jeg have givet op på en af de drømme, som har lært mig allermest i hele mit liv. Det var ikke realistisk for hende, men det var realistisk for mig. Det var nemt for mig, men det var svært for hende at se. Så det her, det er hvordan vi kan bruge vores perception til at gå ud og opleve endnu mere. Opleve frihed, opleve glæde. Okay? Hvis vi tager og kigger på den her nede. Her der ser vi to forskellige sandheder. Den ene mand, han ser 4 bjælker. Den anden mand, han ser 3 bjælker. Begge har jo i teorien ret, men de ser det fra hver sin side. Så i sidste ende, så kunne de her ende med at blive uvenner over den samme sandhed. Så det vi kan lære af det, det er, i stedet for at låse sig fast på en andens perception, eller låse sig fast på sin egen, så prøv at spørge, hvilke ting har den her person gjort, for at kunne se noget andet end min? Så på den måde kan vi gå ud og opleve andre ting, og vi kan lige pludselig sætte os i andres sted, og så se, hvorfor de har de holdninger, som de har. Hvis nogen synes, livet er noget lort, så er det højst sandsynligt, fordi de har gået igennem ting, for eksempel fra familien, som har gjort, at de synes, livet er lort. Men hvis jeg selv synes, livet er fantastisk, så har jeg gået igennem nogle gode ting. Så man kan sætte sig i hinandens sted og finde ud af, hvorfor har de her tanker, som de har. Der er 2 eksempler, vi kan bruge. Det ene eksempel kan være, din ven har fået 4. Din ven har fået 12, men du har fået 4. En person, der har en lukket perception, kunne tænke, min ven han er snydt, han er bare heldig, han er født med talentet for at få 12. Men en person, der har en åben perception, en udviklingsperception, vil altså tænke, jeg har en smart ven at spejle mig i, jeg kan lære noget af ham her, han er godt nok dygtig. Det er den samme sandhed, men det er 2 forskellige virkeligheder, det er 2 forskellige identiteter, vi kan vælge ud fra situationen. Giver det her mening for alle? Ja. Godt. Kig på det her billede her, og lad mig høre dig. Kan du se, hvad det her billede skal forestille? Der er i den stribede. Ja, er hun gammel eller ung? Hun er ung? Ja. Du ser en ung kvinde på det her billede? Ja. Er der nogen, der kan se den gamle dame? Deroppe? Ja. Kan du også se den unge kvinde? Okay. Er der nogen, som ikke kan se begge to op med hånden? Du kan ikke se begge to. Mine damer og herrer, fokus! Hey, fokus! Mine damer og herrer, hold fokus, okay? Det her skal vise, det er begge dele. Til jer, der ikke kan se det. Det her, det er den gamle dames øje. Det her, det er hendes næse, og det her, det er hendes mund. Til jer, der skal se den unge dame, så kigger hun den der vej. Det her, det er hendes øjenvipper, hendes næse og hendes hage.
Det her skal vise os. Det her skal vise os. Mine damer og herrer. Mine damer og herrer, kan vi ikke lade være at snakke, mens jeg snakker? Det her skal vise os, det er, hvis vi låser os for meget fast på, at man kun kan se én ting, for eksempel kun den gamle dame, så kan man risikere at udelukke sig selv for at se andre muligheder. Så når min dansklærer sagde til mig, at det var fuldstændig urealistisk at se e-sport som en del af mit liv, så er det fordi hun har låst sig fast på, at der kun er én ting i hele hendes liv. Men hvis hun åbnede sit sind op og var åben for ideen om, at hendes perception potentielt kunne begrænse hende, så kan hun komme til at se andre muligheder. Det samme kan I gøre allerede nu. Jeres sandhed er ikke virkelighed. Det er bare et opbygget image af erfaringer. Vi kan tage endnu et eksempel. Hvis nu jeres lærer kommer hen til jer og siger, det her det er ikke godt nok. Nogle mennesker vil tænke, endnu et tegn på, at jeg er en fiasko. Se hvor dårlig jeg er. Jeg bliver jo aldrig til noget. Men en person, der har en udviklingsperception, vil automatisk tænke, jeg blev endnu en gang bekræftet i, hvor jeg kan blive bedre. Jeg ved, hvad jeg skal hjem og blive bedre til. Det her det er den samme sandhed. Læreren sagde, det er ikke godt nok, men I kan selv vælge, hvilken virkelighed I vil gøre det til efter. Så vi har snakket om en masse gange nu. Du bliver til det, du tænker gentagne gange. Tanker, de er altså ikke tilfældige. De bliver til dine vaner, og vaner bliver til identiteten. Hvis man har det til dagligt med at sige, for eksempel, jeg må lige udskyde det her, eller det her, det har jeg ikke råd til, det her, det bliver jeg nok ikke til, så bliver det altså en del af jeres vanemæssige snak. Og hvis det bliver en del af jeres vanemæssige snak, så bliver det til sidst til jer. I har sagt det så mange gange gennem jeres liv, så nu er det simpelthen en ting, I bliver nødt til at leve op til. Det er sådan her, vores krop fungerer. Så allerede nu kan I begynde at programmere jeres hjerne til at være mere åben for nye idéer og begynde at tage mere læring ind i jeres liv. Selvfølgelig læring, I kan bruge til noget. I kan se her, der har vi 2 forskellige tilgange til livet. Jeg kan godt, jeg vil lære, jeg opnår det, jeg arbejder for. Jeg kan ikke, det er umuligt. Man er heldig, hvis man opnår succes. Man kan sige, at begge tingene bliver sandhed på sigt, for det bliver til jer som person. Men spørgsmålet er bare, hvad for en giver jeres liv mest glæde, gejst og ild til at leve? Det er selvfølgelig den her side. Og det handler ikke om at lyve over for sig selv. Men hvis jeg nu rigtig gerne vil være en god fodboldspiller, og jeg så går ind på banen med tilgangen op, det her det er jeg ikke god nok til, de andre er bedre end mig, jeg taber nok kampen. Lige meget hvor virkeligt det er, eller hvad resultatet af kampen blev, så har jeg ikke været i en tilstand af udvikling. Men hvis min tilgang til livet og tilgang til kampen, inden kampen begyndte, det var, jeg kan godt, jeg vil lære af det her, uanset resultatet, så er jeg blevet bedre til spillet. Hvis det er jeres tilgang, så kommer I til at nå meget længere. For det handler om at vælge, hvad man vil tro på, og så styrke det. Man kan sige, alt hvad man siger i sin dagligdag, det bliver til en som person. Så husk at sige noget godt. Vi er ikke færdige nu. Godt så. Så hvad skal der så faktisk til for at modtage og for at få? Det handler om at gøre sig fortjent til det. Hvis I hele tiden ønsker jer for eksempel en fed bil eller et job I godt kan lide, så det første I skal gøre, det er jo selvfølgelig at tro på, at det kan lade sig gøre. Det andet step er så at begynde at kæmpe hen imod det. Se det som en virkelighed. Se det som en mulighed. For hvis det eneste I kan sige, hver gang I ser fede biler, hver gang I ser folk med mange penge, hvis det eneste I kan se op i jeres hoved, det er, at de har været heldige, de har snydt, de har skadet folk, så kommer I bare ikke ret langt, fordi det er langt fra sandheden. Nu håber jeg så, at de fleste af jer har åbnet jeres idé, har åbnet jeres hjerne til, at tanker kan ændres, fordi de ikke er permanente. Okay? Har nogen af jer set den her før? Ellers så gennemgår vi den nu. Der står heroppe, watch your thoughts, for they become your words.
det I tænker på daglig basis kommer til at komme igennem jeres snak, jeres tale. Så hvis I er stresset derhjemme, hvis mor og far kommer til at stresse jer, så kan I tage stressen med ned i skolen, og det kan blive en del af jeres daglige samtale. Så begynder jeres ord at blive til jeres handlinger, hvilket vil sige, at I handler som en person, der er stresset. Altså ikke noget i fakta som at handle ind, men de ting, I gør. Så når I måske ikke mange af de ting, jeg sætter jer for, fordi I er i en stresset mental tilstand. Til sidst så ender jeres handlinger altså med at blive jeres vaner, fordi der skal kun et vist begrænset antal gentagelser til at noget af en vane. Til sidst så ender jeres vaner altså med at blive en del af jeres karakter, altså jeres identitet. Så hvis I gør nok gentagelser, så bliver I altså bare til den person permanent. Og til sidst, jeres personlige skaber, det bliver altså jeres fremtid. Så hvis I nu tænker frem til den, hvis I nu tænker frem i tiden, hvis I konstant nu går og snakker om, hvor dårligt I har det, hvor stresset I er, hvor lidt I får nået, og hvor lidt penge I tjener. Hvis I siger det i 50 år til, hvor stærk en person tror I så I kommer til at have? Nej, lige præcis. Ikke særlig meget. Hvorimod, hvis vi allerede nu i en ung alder, jeg er kun 20, der er kun 4 år mellem os. Hvis I allerede nu begynder at bygge et stærkt image, et godt fundament af viljestyrke, af læringsorienteret mindset, af det her med, uanset resultatet, så fortsætter jeg. Det var derfor, vi lavede øvelserne i starten med at skrive ned. Skriv ned en ting, I gerne vil have. Det handlede altså om, ikke så meget, hvad I skrev ned, men hvor meget I faktisk turde åbne jeres mindset. Hvor meget tør I faktisk sige i forhold til, hvad I tror, I kan, og hvad I ikke kan. Vi går videre. Det her det er nok en af mine yndlingsemner, og det kan altid være lidt hårdt for nogen, men vi tager den alligevel. Lad mig høre dig. Nej. Ja. Kunne du tjene 100.000 kroner inden måneden var slut lige nu? Med det du vidste, det du kunne? Bare lige nu. Nej, nok ikke. De fleste vil nok tænke nej i den her situation her. Fordi de har ikke viden. De har ikke netværket. De har måske ikke tiden. De har ikke et offer. Og de har måske heller ikke den helt store grund til at gøre det. Men hvad nu hvis vi vendte situationen lidt om? Lad os sige, at dine forældre lå på hospitalet. Lillebror ved siden af. Kat, marsvin, guldfisk, lå der også. I alle sammen skulle bruge en medicin, som kostede 100.000 kroner. Vil du så ikke kæmpe dit liv af, blod, sved og tårer hver eneste dag, for at finde pengene til at redde din familie? Nej. Hvad? Hvis du har pengene, ja, så er det flot. Men har du 100.000 lige nu? Synes jeg godt. Mine damer og herrer, kan vi forstå? Mine damer og herrer, fokus. Kan vi forstå princippet i det? Det der sker her, det er, at vi vender vores liv til, i stedet for at gå og sige, hvad skulle jeg bruge 100.000 til? Så er der ikke lige så meget gejst til at gå ud og tjene dem. Selvom det selvfølgelig er fedt, men vi har ikke nogen grund, vi har ikke noget viljestyrke, vi har ikke noget, der tvinger os derhen. Men hvis vores familie for eksempel lå på hospitalet, og de skulle bruge for eksempel en operation eller medicin, som kostede 100.000 kroner, så vil jeg i hvert fald ikke holde mig tilbage for at gå ud og gøre det. Fordi jeg vil da gerne redde min familie. Hvad end der så skulle til, fordi så skifter mit mindset lige pludselig fra, det er usandsynligt, det er urealistisk, det er der kun rigtig få mennesker, der gør, til, jeg vil slet ikke lade mig stoppe af noget som helst. Nu vil jeg knokle til min familie er reddet. Jeg vil finde den viden, jeg vil finde det netværk, jeg vil prioritere den tid, og jeg vil finde det, jeg skal sælge. Det er sådan her, vi kan vende vores perception rundt til at skaffe endnu mere gejst i vores arbejde. Den samme tilgang kan I bruge til jeres job, jeres liv og jeres dagligdag. Find noget, I brænder for. Find ud af, hvad I gerne vil, og så arbejde jer hen imod det. Fordi hvis det er stort nok, hvis det er følelsesmæssigt nok, så kommer I ikke til at brænde ud. Jeg har selv haft en masse arbejde og jobs gennem mit liv, hvor jeg slet ikke så nogen mening med det. For eksempel i Beredskabsstyrelsen. Jeg blev bedt om at flytte en sten til et andet sted. Jeg tænkte, der er ikke nogen mening med det her, andet end bare at gøre det. Så jeg havde svært ved at få mig selv til det. Men hvis jeg lige pludselig så en mening med det, så havde jeg en tendens til at være mere effektiv. En hård sandhed, I bliver nødt til at acceptere, hvis det er, I skal ud og finde jeres identitet, så er det, at I kommer aldrig nogensinde
til at kunne tjene. Kan vi lige holde fokus derovre? Tak. I kommer aldrig nogensinde til at kunne tjene 100.000, eller til at kunne skabe et image af jer selv, hvis ikke I i dag vælger, eller i hvert fald inden for det næste stykke tid, vælger at tage teten, og så faktisk gøre noget ved de steder, hvor I føler, I ikke er lige så meget udviklet. Det er det her, jeg kalder jeres why. Altså hele grunden til, at I står op dagen efter. Fordi hvad er egentlig grunden til at stå op dagen efter, hvis man står op ind i et lorteliv, man ikke gider at leve? Jeg kender selv rigtig mange mennesker. De venter lige nu på, at de går på pension. De arbejder et job, de ikke kan lide. Tidspunkter på dagen, de ikke kan lide, kommer hjem træt og udbrændt. Og så står de bare op dagen efter og gør præcis det samme igen. Der er ikke noget livsglæde, der er ikke noget gejst. Men de gør det, fordi de føler sig tvunget til det. Der er ikke så meget gejst i deres liv. De har ikke det helt store why. Men hvis man kan stille sig op stolt og sige, jeg gør det her, fordi jeg vil gøre en forskel, så har man en tendens til at performe og gå ud og gøre det meget bedre, fordi det bliver en del af ens identitet. Man ved, hvorfor man gør det her. Godt. Det her, det var nok noget af det, jeg blev mødt allermest med, når jeg begyndte at sige, at jeg havde store planer for mit liv. Da jeg begyndte at sige, at jeg vil starte en virksomhed. Jeg vil hjælpe mennesker med at blive mere livsbevidste, med at få mere livsgejst, og med at lære dem at tjene penge på de ting, som de brænder for. Det første, jeg blev mødt med, det var, det kan man ikke. Og lige siden har den sætning siddet fast i mit hoved, for jeg tænkte, hvordan kan så mange mennesker tro på den samme idé om, at det ikke er muligt, og at der er en eller anden, der hedder mand, som åbenbart bestemmer det. Så jeg tænkte på, hvem er mand, og hvor finder jeg ham? Har han et telefonnummer? Det man kan sige med ordet mand, det er, flertallet har prøvet det, men har ikke lykkes. Så når andre de siger, man kan ikke blive professionel e-sportspiller, eller professionel gymnast, eller fodboldspiller, eller hvad end I har lyst til at lave. Hvis jeres forældre, eller nogle andre lærerne for eksempel, nogle af jeres venner siger, det her det kan man ikke, så kan det betyde, jeg kan ikke se for mig selv, det kan lade sig gøre, eller jeg har prøvet, og det har ikke lykkes for mig. Så har man det med at generalisere det, og så har man det faktisk med at bruge ord, som faktisk ikke betyder noget. Men bare fordi, at de ikke kan, eller andre ikke kan, betyder det altså ikke, at I ikke kan. Det her må I ikke lade blive til en del af jeres identitet, at blive nedgjort af andre, og så stoppe med de planer, I har for jer selv. Den står også her, det kan man ikke, jeg har ikke fundet ud af, hvordan. Så, det er ikke fordi, at du skal låse dig inde i et skatkammer, og aldrig nogensinde lytte til mennesker mere. Det betyder bare, at I skal blive bevidste omkring, hvad det er, folk siger, og hvordan det eventuelt kan påvirke jer. Du kan lytte til andres råd omkring, har du tænkt på det her, har du tænkt på det her kan blive svært. Men I må aldrig nogensinde give op på jeres drømme, fordi andre mennesker ikke kan se det for dem selv. Okay? Nogle gange, så skal I være den første til at bevise, at noget kan lade sig gøre. Det er ligesom første gang, vi fløj, for eksempel. For nogle 100 år siden, der kunne vi ikke flyve, og i dag letter der flere end 60.000 fly om dagen. Der skulle bare ét bevis til, at det kunne lade sig gøre. Det er kun umuligt, indtil det er gjort. Sådan her kan I se livet. Og den røde tråd i det her er så, det her det hjælper os med ikke at holde os selv tilbage. Hvis vi får en god idé, så skal vi ikke lade gamle tanker, venner eller familie holde den idé tilbage eller skyde den ned. Jeg har selv skrevet nogle af de mest hjernedøde idéer ned, som jeg måske ikke engang ved kommer til at lade sig gøre, men jeg har ikke holdt mig selv tilbage for det, fordi jeg lever i frihed inde i mit hoved. Der er aldrig noget, der skal stoppe mig for at gøre noget, hvis jeg virkelig ønsker det. Det skulle kun være mig selv. Det bringer os videre til det næste emne. Vi er ikke ret langt fra en pause lige nu, mine damer og herrer, så bare lige hold med mig her. Den her sætning, vis mig dine venner, og jeg viser dig din fremtid. Den har hjulpet mig utrolig meget med at skille mig af med alt det skidt og møg, som holdt mig nede i livet. Du former til det, du spejler dig i. Deres måde at tale på, deres måde at være på, det bliver helt automatisk din, om du vil det eller ej. Så den vennekreds, I har lige nu, hvis der konstant er snak om dårlige ting, depression, stress, og jeg ved ikke hvad, så kommer I selv til at blive til det. De mennesker, I er tæt på, de kommer til at fodre jeres perception.
De kommer til at give jer idéer til, hvad der kan være muligt, og hvad der ikke kan være muligt. Der er en sætning, der siger, du bliver gennemsnittet af de 5 mennesker, du bruger mest tid sammen med. Når I begynder at bruge den her, så kan I begynde at blive bevidste om, at mine venner faktisk er helt gode for mig. Ikke fordi de skal skilles ad som venner. Man skal bare blive bevidst om, snakker de på en måde, der kan udvikle mig, eller snakker de kun på en måde, der kan nedgøre mig. De her ting her med, hvad siger de dagligt? Er det udviklende, eller er det bare en slow for jer? Vi har den også her. Jeg har selv haft rigtig mange venner. De alle sammen kunne få mig til at grine, men de sagde aldrig noget, der udviklede mig. Det var konstant en nedgørende attitude, de havde til hele livet. Det var meget det her med, det er ikke godt nok, og ej, hvor er du dårlig, og sikkert også, som du kan fejle meget, og du tabte igen, og se, de griner dit foredrag og sådan noget. Alle de her ting her kan de komme med for at prøve at jorde mig ned. Men jeg ved ikke, om I kan huske, hvem Gandhi han er. Gandhi, god Gandhi, han sagde på et tidspunkt. Kan vi lytte efter? Godt. Han sagde på et tidspunkt, hvis du giver mig en gave, men jeg ikke tager imod den, hvem tilhører den så? Det her betyder, det er, når andre folk kommer med deres dumme, indelukkede, ligegyldige, irrelevante, negative, deprimerede perceptioner omkring, hvad der er muligt for mig, så kan jeg bare sige nej tak. For jeg kan sådan set ikke bruge det til noget. Jeg har ikke taget imod deres gave, de prøver at give mig. Så kan det tilhøre dem selv. Så alt det depressive, de er i gang med at snakke om alt det nedladende, alt det ineffektive, som holder dem fra at gå ud og leve et liv, som de faktisk er glade og stolte af. Det kan de beholde for dem selv, mens jeg er ude og gør, hvad der skal til for at leve det liv, som jeg drømmer om. Mine damer og herrer, jeg tænker nu, vi tager en 5 minutters pause. Man kan gå ud og strække ben, man kan også blive siddende. Jeg sætter en timer, og 5 minutter er vi tilbage. Jeg ved det ikke. Jeg var allerede tilfældet, når jeg hørte den her podcast her. Lige sige det, der har jeg tænkt, det her emne her, det er simpelthen for vigtigt. Lige så der var jeg sådan, og jeg tænkte, det kan simpelthen ikke passe mærkeligt. Det kan simpelthen ikke passe, at jeg ikke er et liv, at jeg føler op til, at jeg er gået tilbage, at jeg er blevet holdt nede af min familie, af min opvækst, fordi vi var i tur på at se sig selv, med at komme op og ikke. Og så tænkte jeg, Anders Hansen og Mark Tange, jeg ved ikke, om I kender dem. Mark Tange, det var en kendt for forsiden af hele deres generation. Han laver podcasten med rigtig mange skønne mennesker. Og så snakker vi lidt med Anders Hansen. Og der er rigtig mange andre, som det var den, jeg skulle sige. Og siger, at nytårsfortsæt, det findes ikke. Vi kommer en masse, jeg har en masse
Jamen altså, jeg har været Grandmaster. Jeg har min Winchester, jeg har spillet med nogle af de bedste spillere i verden. Men jeg vil altid mene det sådan, fordi de fleste mennesker får faktisk en grav senere. Det er også, fordi man ikke har efter en grav, fordi den kommer til at forsvinde til omkring. Og så er det, at vi den her grav 5 mennesker. Hvordan mange virksomheder de går på. Det er meget vigtigt at have et stærkt personfundament, før man starter en virksomhed. Men det er fedt, I er allerede i gang med det. Fordi så kommer I til at opnå det. Jeg har set det på en måde sammen. Det går ikke sikkert også til. I også Ja, Så jeg må sige, altså det jeg gjorde, jeg har taget en uddannelse. Jeg havde bare simpelthen for meget på hjertet til. Jeg har bare sagt, at jeg har bare læst på talvand. Jeg har lige gjort. Hvis ikke jeg har en uddannelse, fordi det er jeg laver også daydream. Det handler faktisk Han har lavet foredrag før. Han har lavet foredrag til mine musikbands i Ishøj. Og så, ja, han er sindssygt god. Og han har jo også det her Achievers Mentorship, som han laver rigtig meget på nettet, hvor han laver rigtig mange YouTube-videoer. Men hvad kan man sige, det er hans første foredrag i en efterskole med så mange mennesker. Altså, det har han ikke prøvet før. Så det synes jeg er pisse fedt, altså. Han er villig til at hoppe ud og gøre det, altså. Okay, mine damer og herrer. Vi gør klar igen. Værsgo at sætte sig ned og lyt pænt med. Godt, steg nummer 3 der. Jonathan. Godt så. Vi gør klar til at fortsætte. Det var dejligt med en lille stræk benpause, det havde jeg brug for. Så. Som jeg kunne høre på nogle af jer, så var jeg allerede meget varm på at lave den her forandring her. Og det kan jeg rigtig godt forstå, fordi jeg brændte selv så meget for det. Der skete så desværre det, at jeg begyndte at forklare lidt for mange mennesker om det, og blev også ret upopulær. Fordi i takt med, at jeg fandt ud af, hvor meget jeg begrænsede mig selv, og hvor meget jeg gerne ville af med det, så begyndte jeg også lige pludselig at rette på mine venner og min familie på alt det, de begrænsede det var. Og det ledte så til, at man blev ganske upopulær.
Så jeg vil råde jer til i starten, at hvis I gerne vil lave noget forandring, hold det lidt for jer selv, til I har en skarp nok forståelse for, hvad det faktisk vil sige at lave personlig udvikling. For det handler om at starte med sig selv. Hvis man gerne vil lave forandring, så starter det med kernen af os selv. Og kernen, det er altså den her identitet, som I allerede har brugt 16 år, kunne jeg forestille mig, de fleste af jer er. I har brugt 16 år på at bygge en identitet. Og den identitet, den kan ændre sig. Men jo flere år I bygger den samme identitet, jo sværere er den at nedbryde. Så at starte tidligt, det er der, det sker. Det starter med et mindset, og det starter med en lyst til faktisk at gøre det. Hvis man stopper op i sit liv og tænker, okay, der er nogle millionærer derude, der er nogen, som lever et fantastisk glad liv, hvor de ikke har nogen bekymringer. Hvordan har de gjort det her? Det vil jeg gerne undersøge, og der vil jeg også gerne hen i mit liv. Jeg ved måske ikke hvordan, men jeg vil det gerne, fordi jeg ved hvorfor. Så vi bygger på kernen ved at dykke ned i vores identitet og tænke over, hvilke overbevisninger har jeg, som potentielt begrænser mig i min dagligdag. Hvis ikke I ved, hvilke ting det er, der begrænser jer, så kan I spørge jeres venner for eksempel. Hører du mig nogle gange i min daglige snak begrænse mig selv og sige, jeg vil gerne starte i fitness, men det har jeg sgu ikke penge til, og det får jeg ikke gjort, og det kan jeg ikke nå, og jeg kan ikke stoppe med at ryge, og dit og dan. Bed jeres venner om at hjælpe jer. Hook dem op på det, og bed dem om at hook jer op på det. Fordi så kommer I til at have meget nemmere ved at blive bevidst om det, og så lave den forandring, der skal til. Den her graf her, det var en, jeg fik øjnene op for faktisk allerede for en uges tid siden, men jeg synes bare, at jeg måtte have den med. Den er lidt svær at se, men jeg gennemgår den. Det her det er en graf omkring forandring, og den gælder i alle former. Den er over det hele. Den kan gælde fysisk, men også mentalt. Den kan vare 70 år, den kan også vare 3 dage. De fleste går igennem den her graf her over 1000 gange i deres liv. For eksempel ved karriereskift, eller ved et vaneskift, eller når man lærer nye ting. Vi tager nogle eksempler her. Den første, det er uninformed optimism. Lad os sige, at man vil starte en virksomhed. Man vil gerne starte en virksomhed, som sælger sko. Man er skide glad, man er mega motiveret, og man glæder sig sådan til at komme ud og tjene masser af milliarder, og tingene kommer bare til at køre, og jeg bliver den næste Nike, og jeg kommer bare til at have det allerfedeste, fordi man ikke ved ret meget, men man er bare glad for at komme i gang. Det, der så sker for de fleste, det er, de kommer ind i stadie nummer 2. De begynder at få mere information, de får måske nogle ansatte, nogle udgifter, de får meget mere ansvar, administrativt arbejde, som de måske ikke kan håndtere, fordi de ikke har gjort sig skarpt nok på emnet. Så der sker det, at kurven går ned igen. Der sker det, at de mister gejst, de mister lyst, og de begynder at tvivle på dem selv, fordi der kommer så meget udfordring. Har I nogensinde oplevet, at I gerne ville noget, men I blev mødt af så meget udfordring, så I måtte nødt til at stoppe? Det har jeg oplevet masser af gange. Det, der så sker for de fleste, det er, at de rammer punkt nummer 3. De begynder at spørge sig selv, er det her faktisk noget, der giver mening for mig? Er det så overhovedet det værd? Fordi så giver det slet ikke mening at fortsætte med alt det her udfordring. Det er som om universet bare ikke vil have, at jeg skal fortsætte. Det er de her tanker, man kan fylde sig selv med, når man oplever så meget udfordring. Det var det, vi snakkede om før. Men nok udfordring, så begynder det at pille ved jeres identitet. Fordi i takt med, at I kan have svært ved at løse udfordringer, så bliver jeres identitet mere skrøbelig. Og det gør så, at det bliver nemt, det bliver sværere for jer at kæmpe igennem. Der sker så det, at de kommer ud på et tidsspor og rammer 4'eren, som hedder crash and burn. Vi giver op. Desværre så er der så mange, der starter eventyret forfra, og så siger, så sælger jeg jakker i stedet for. Så laver de præcis samme nummer. Det går pisse godt. Vi skal bare ind og give den gas med nogle jakker. Det er et meget fedt emne. Man har alle de her grunde til, hvorfor det er godt. Man rammer stadie nummer 2. Man begynder at møde præcis de samme udfordringer. Man begynder at møde måske nogle nyere udfordringer, som man heller ikke er klar på. Man rammer 3'eren, spørger om det overhovedet var det værd, og man rammer 4'eren og giver op. Og så kommer man igen. Så lad os prøve daytrading. Det har jeg hørt, det kan man tjene masser af millioner på. Eventyret kan køre resten af jeres liv. Men til de få mennesker, der faktisk kæmper igennem, der ender vi altså op på nummer 5. Fordi hvis vi kan finde ud af at bruge det, vi gennemgik tidligere, hvis vi kan finde ud af at bruge vores purpose, vores perceptioner og vores identitet, og gøre den så skarp, så vi kæmper igennem alt modstand. Vi bruger vores affirmations. En af dem var, jeg udelukker alle grunde til at give op. Hvis det er en af jeres affirmations, så når I møder de her udfordringer her, så kommer I til at flyve igennem dem. Der må gerne komme lidt udfordringer og lidt bump, men det skal aldrig nogensinde gøre, at I giver op. Og når I rammer 3'eren, nu har I ramt alle de fysiske grunde til at give op. Nu rammer I 3'eren, den mentale grund til at give op. Universet kommer næsten til at spørge jer direkte,
er det her virkelig det værd for dig, nu hvor du har gået igennem så meget lort? Vil du kunne gøre det igen? Og det er her, hvor at jeres grund, altså jeres livspurpose, det skal være så stærkt, så I kommer til at fuldstændig ignorere 4'eren og ignorere 3'eren og direkte komme hen til 5'eren. For når I rammer 5'eren, så kommer I til at være meget mere bevidste. I kommer til at vide alle de her ting her, som I allerede har gennemgået. I kommer til at bruge det hele som erfaring. Alle de udfordringer, I bruger dem som erfaring, i stedet for at bruge dem som grund til at give op. Og til sidst, så får vi så det, vi ønsker os. Det her, det kunne have været en virksomhed på 70 år for eksempel. Det går godt de første 10 år, så går det dårligt 20 år, så kan det være, at virksomheden bukker under, og så fortsætter den ikke. Men det kan også være 3 dage. Jeg havde selv et stort problem med at bide min negle. Og jeg sagde til mig selv, at jeg vil gerne stoppe med at bide negle. Første dag, der går det super godt, og jeg tænker, wow, jeg skal blive super skarp og have de pæneste negle, og det skal bare være super godt. Dag nummer 2, jeg rammer punkt nummer 2, og bliver sådan mere, min hjerne er sådan, jamen jeg plejer at bide negle på det her tidspunkt, og jeg sidder og ser en god film, og jeg har ikke rigtig noget at spise, og jeg vil bare gerne bide min negle sådan hele tiden. Jeg rammer nummer 3, og kommer til at spørge mig selv, jamen, hvad er mest værd lige nu? At have de her ligegyldige lange negle, som alle pæne mænd har, eller bare bide dem, fordi det er så god til, at det kan jeg godt lide. Det er det spørgsmål, jeg bliver stillet direkte af universet, af, hvad kan man sige, det image, jeg har bygget mig selv. Så det her, at jeres purpose skal være godt nok. Der skal være en god nok grund til at fortsætte. For ellers, så rammer I 4'eren, tager fingrene i munden og bider helt lortet af igen. Men hvis jeg kan nævne en god nok grund for mig selv, og jeg kan få mig selv til at fortsætte med vedholdenhed og disciplin, så kan jeg komme op, og lige siden har jeg aldrig bidt min negle igen. Så det her, det er bare for at sige, at grafen kan være 70 år med en virksomhed, eller den kan vare 3 dage. Så hvad betyder det her for jer? Det betyder, at I går igennem den her graf mange gange. Lige nu faktisk. Ikke? Vi startede foredraget, og vi glæder os. Lige nu er vi måske nummer 2, og kæft for det røvsygt. Vi rammer nummer 3, er der nogen grund til, at jeg stadig er her? Vi kommer til nummer 5, alt er stadig fedt, vi har lært super meget, og nu er vi klar til at gå ud og give den gas. Og 6'eren, det er så, når foredraget er slut, hvad gør I så? Er det tilbage til de dårlige vaner, snakker om depression, stress, være ligegyldige og være super triste? Eller er der at gå ud og tage ansvar for sit liv, og så faktisk give den gas? Det her, det er fuldstændig op til jer. Vi har nu, mine damer og herrer, vi har nu snakket rigtig meget omkring rigdom. Jeg har nævnt det her ord rigtig meget. Når jeg nævner rigdom, hvad tænker du så på? Nej, hvad tænker du, når rigdom? Har du noget som helst bud? Hvad er rigdom? Alt kan være rigdom, det er rigtigt. Hvad tænker du, når jeg siger rigdom? Penge. Penge, lige præcis, der var den. De fleste mennesker tænker på penge, når man nævner rigdom. Og det er der ikke noget at sige til, fordi vi snakker faktisk ikke om andet. Men hvad med faktisk at tænke over alle de andre ting, man har overflod af? Venner, glæde, kreativitet, tid. Jeg er rig på venner. Det er derfor, jeg kan skaffe mig en loyal kameramand i dag, for eksempel, som er villig til at dedikere det meste af sin dag til at høre mig plapre. Det er fordi, jeg er rig på venner. Jeg er rig på glæde, fordi jeg kan gå ud med glæde, og selv imod alle odds kan jeg stå igennem. Jeg er rig på tid, fordi jeg prioriterer mit liv i så struktureret en måde, så jeg kan opnå alle de ting, jeg skal. Jeg er rig på kreativitet, fordi jeg tømmer mit hoved ud af dårlige tanker, så jeg kan være rig på alle mulige nye idéer. Det her det er altså noget, I kan være rig på. Så rigdom er ikke bare penge. Rigdom betyder bare at have meget af noget. Og så kan man selvfølgelig også være rig på kærlighed til sine forældre, det er jo altid godt at blive det. Så stræb ikke bare efter at være rig på penge. Stræb efter at være rig på det, og på jeres liv godt. Og det er kun jer, der kan svare på det. Det er kun jer, der kan svare på, hvad gør livet godt. Vær nyrig på gejst, kærlighed, taknemmelighed. Fordi når først I er taknemmelige for jer selv, og I er glade for det liv, I har været så privilegeret at få, I har trods alt vundet 1 ud af 5 millioner i ræs, dengang I blev født, så kommer pengene og friheden helt automatisk. Det er i hvert fald noget, jeg selv har lært. Og siden jeg begyndte at leve på den her måde her, i taknemmelighed, glæde og gejst for livet, der har jeg aldrig nogensinde følt mig mere fri, rig, glad og fuld af mening. Så spørgsmålet til jer nu, det er bare, hvad vælger jeg at se? Nogle af de her ting her kan vi lære i vores næste kapitel. Fordi der kommer til at komme modstand, helt sikkert. Det vil der komme i alles liv. Der kommer til at være nogle dage, hvor man har lyst til at give op. Men brug grafen før.
Brug jeres purpose, og brug jeres disciplin og vedholdenhed, I skaber i jeres image. Fordi i stedet for at se modgang som et nederlag, så prøv at se det som feedback på det sted, I bare ikke er blevet gode nok. Prøv i stedet for at vende det om og bruge jeres perception til at sige, jeg takker universet for at teste mig på et sted, jeg ønsker at blive bedre. Jeg takker universet for at vise mig det sted, jeg er nødt til at blive bedre, for at kunne blive til den person, der kan opnå det her, jeg gerne vil opnå. Kampen er ikke tabt, når man er slået ud, men kampen er tabt, når du vælger at stoppe, når du vælger at blive liggende. Ronaldo, når han taber en fodboldkamp, hans karriere er jo ikke slut. Det viste ham bare, at han måske ikke var god nok, eller hans hold ikke var god nok, eller at de bare ikke arbejdede godt nok sammen. Det samme kan I gøre med jeres liv. Jeres liv er ikke forbi, bare fordi I oplever lidt modgang. Enten når I starter en virksomhed, eller I ikke lige scorer den fyr, I gerne vil, eller hvad end jeg ved. Livet er ikke forbi, kampen er ikke tabt. Jeres karriere er ikke slut, fordi I oplever lidt modgang. Den stopper kun, når I tager den bevidste beslutning om ikke at gøre det mere. Jeg gav aldrig op på min e-sport-karriere. Jeg kommer til at stoppe den på toppen, og jeg kæmper stadigvæk for at nå der til, for jeg har lovet mig selv at gøre det. Så derfor så kommer jeg til at blive ved til at adder. Der er en sætning, der siger, den der giver op, vinder aldrig, men den der vinder, giver aldrig op. Man kan så sige, hvis der nogensinde skulle komme et nederlag, så noget jeg har lært, det er altid sove på det og vågne op med mere gejst. For man kan altid bruge lige at sove på det. Det kan godt være, at man er pisse sur, det har jeg selv været. Så står man op, og så har man et andet syn på det her nederlag her. Jeg har opfundet den her figur her, som jeg bruger utrolig meget til at hjælpe mig med mine nederlag. Jeg kalder ham for den usynlige sensor. Og det betyder, at da jeg på et tidspunkt var i Spanien, jeg var 4 måneder i Spanien, sammen med min bror. Og der lærer jeg så om ham her, den usynlige sensor. Der var ikke rigtig nogen, der kendte til ham. Der var ikke nogen, der vidste, hvad han var. Han havde ikke nogen fysisk form. Han havde ikke nogen våben. Han var sådan set ikke en person. Det eneste, han havde, det var ord. Der var engang et fyr, og den her fyr, han ville ud og hjælpe verden. Han ville ud og hjælpe sig selv, og han ville gerne blive bedre. Så kom den usynlige sensor og sagde til ham, det her, det kan du ikke blive til. Du er ikke god nok. Du kommer simpelthen ikke til at blive til det her. Du må blive mere realistisk. Det sagde den usynlige sensor. Ham her fyren, han begyndte at tvivle. Han var lige ved at give op. Fordi han tænkte, jamen altså, hvis ikke engang jeg selv tror på det, så må jeg jo hellere give op. Fordi at I selv tror på, noget kan lade sig gøre, det er altså det sidste beskyttelse, I har for at brænde ud. Men så begyndte ham her fyren her at studere sin egen tænkning. Han begyndte at gå til en coach, der kunne hjælpe ham. Han begyndte at undersøge, hvorfor han fik de her tanker her. Og så opdagede han det, den usynlige sensor fandtes slet ikke. Han var bare et image, den unge fyr havde skabt af sig selv, igennem sine tidligere erfaringer af fiasko, igennem voksnes forklaringer og andres historier, andres perceptioner, så har han lavet sin egen usynlige sensor. Og den her sensor her, han begyndte så at miste sin magt, og til sidst så forsvandt han. Fordi hvis du ikke giver noget magt, hvis ikke du giver noget energi, så findes det altså ikke. Ligesom Gandhi sagde, jeg behøver ikke tage imod din gave af negativ energi, fordi så tilhører den bare dig selv. Lige siden den dag, der er den usynlige sensor blevet en ven af ham med den unge fyr. Det er egentlig bare et spejl, som hjælper ham med at tænke selvstændigt. Så hver gang han kommer op med en idé, så siger den usynlige sensor, tør du tænke selv? Har du tænkt over det her? Hvordan reagerer du, når modstand dukker op? Så den usynlige sensor, det er kun et filter til at fjerne de folk, som bare snakker uden at gøre. For der er rigtig mange mennesker, der gerne vil være virksomhedsejere. Der er rigtig mange mennesker, der gerne vil være fodboldspillere. Der er rigtig mange mennesker, der gerne vil blive til noget større, noget atlet eller noget. Men de bliver sorteret fra, når den usynlige sensor begynder at komme ind. Fordi han kommer kun til at tage de bedste af de bedste. Det her det er en gave fra universet. Så hvis I nu er klar på at tage den her tele her, og tage livet i hånden, og så møde den usynlige sensor, for I alle sammen har ham individuelt. Jeg har ham også i mit hoved. Og han hjælper mig bare med at træffe mine selvstændige beslutninger, ved at gøre mig bevidst om de ting, som potentielt kunne komme som udfordring. Det her det er også et billede, som ligesom kan repræsentere det. Vi står selv som person. Det eneste, der spejler, det eneste, der giver os vores input, det er os selv. Så man kan selv vælge sin input. Frygt og modgang, det findes kun i hovedet. Alt har kun en magt og plads, hvis du tillader det. Den usynlige sensor, han er der for at hjælpe med at tænke selv.
Og forandring, det starter selvfølgelig med jer selv, og med lysten til at gøre det. Vi har snakket rigtig meget omkring forandring nu, rent mentalt. Så vi er også nødt til at komme over, hvordan kan vi gøre det rent fysisk. I bogen, der hedder Atomic Habits, der lærer vi 4 måder at bygge gode vaner på, lige så vel som at nedbryde 4 dårlige vaner. Vi lærer den første, som hedder gør det tydeligt. Hvis I ønsker at læse mere, hvis I ønsker at træne mere, så læg bogen frem. Læg tøjet frem. Tag skoene ud af skabet og støv dem lidt af. Gør det nemt for jer selv. Gør det attraktivt. For eksempel, giv jer selv en belønning. Gør det tilfredsstillende. De her 4 ting skal vi altså bruge. Vi skal bruge gør det tydeligt, gør det attraktivt, gør det let og tilfredsstillende. Let kan være at sikre sig, at det hele ligger så let tilgængeligt som muligt. Den minder meget om den første. 2'eren kan være at gøre det attraktivt. For eksempel, I lytter til jeres yndlingspodcast, eller jeres yndlingsmusik, mens I er ude at træne. Nummer 4, gør det tilfredsstillende. Første skridt, det er at lave en forandring i hovedet. Andet skridt, det er så at gå ud og gøre det i virkeligheden. Det kan være meget, meget stort for nogle mennesker. Men at starte småt, det er det, der kommer til at gøre hele forskellen. Så gør det tilfredsstillende. Giv jer selv en belønning for det. Så sig, så må jeg sove ekstra længe i morgen. Eller, så må jeg tage lidt chokolade, hvis jeg er oppe og træne i dag. Det handler bare om at begynde på det. Og ligesom vi så med grafen før, så kommer den til at spille ind her. Fordi når vi begynder på nye vaner, så vil grafen komme. Vanerne går super godt. Der kommer lidt modstand, som vi skal lære af. Og så skal vi lige pludselig finde ud af, om det er det værd at fortsætte. Så er spørgsmålet bare, hvem vil gå under og hvem vil fortsætte. Det er op til jer. Det samme gælder, hvis det er, vi skal nedbryde vores dårlige vaner. Gør det usynligt. For eksempel, fjern chokoladen. Fjern klipklapperne. Gør det utilokkende. Se alt det negative i det. Det kan være, at I tager en dag, hvor I skriver alt det dårlige ned ved at spise chokolade. Eller ser på en person, der er overvægtig fed. For ligesom at gøre det, ej, det der skal jeg da slet ikke ud i. Gør det svært. Hvis man låser chokoladen ind i pengeskabet, og man glemmer koden, så er det ret så svært at tage en bid. Og til sidst, gør det utilfredsstillende. Lav en straf. Eller noget accountability. Når vi begynder på de her ting her, så kan vi starte småt. Vi kan starte med simple vaner, men vi kan også starte med store vaner. Så følger vi grafen, vi lærte om før. Vi bruger vores purpose til at holde gejsten. Vi bruger disciplin og vedholdenhed. Det skal vi bruge over motivation og resultater. Fordi hvis jeg kun tager op og træner, når jeg vil, så er jeg kun drevet af min egen og andre folks energi. Men hvis jeg holder ved, fordi mit purpose er så stort, så kommer jeg aldrig nogensinde til at stoppe. Lige meget, hvad resultaterne siger. Fordi hvis jeg siger, at jeg vil være millionær, og resultaterne på min konto lige nu siger, at der kun står 200 kroner, så skal jeg ikke lade mig drive af det. Fordi vi har lært, at intet er permanent ude i verden, heller ikke herinde. Noget, jeg godt kan lide at gøre med mine venner, som de synes er lidt sjovt, og en rigtig god måde, de også kan tjene penge på, hvis nogen har lyst til det, så er det, hver gang jeg har lyst til en forandring, så siger jeg det til mine venner, og så sender jeg dem 200 kroner. Når jeg så har sendt et screenshot af det jeg gerne vil gøre, så får jeg de penge tilbage. Hvis ikke jeg sender det screenshot, så beholder de den. Så hvis jeg gerne vil starte i fitness, så siger jeg, værsgo, her er 200 kroner. Når jeg sender et screenshot af, at jeg er nede og træne i fitness, så kan jeg få dem tilbage igen. Indtil da, så beholder han det. Så kan jeg selv vælge, hvad jeg er drevet mest af. Min dovne røv, eller de 200 kroner, jeg har sendt til ham. Så bliver det lige pludselig, som om jeg er tvunget til at tage det ned, for jeg vil da gerne have de 200 kroner tilbage. Det samme kan I gøre på alle de måder, I selv finder værdige. Spis mere sundt, tag ud og løbe mere, eller lad være at gøre dit og datten, hvad end det er. Vi lærer her omkring at lave vores livstrappe. Den her livstrappe her, den er bygget af små, effektive skridt. Små wins hele tiden. Hvis trappen er for høj, så kan du ikke nå op til næste skridt. Så små skridt, lige høje nok, så du skal kæmpe, og du skal udvikle dig selv. Men de skal heller ikke være så små, så udviklingen virker ligegyldigt. For eksempel, hvis nu du tager i fitness, og du siger, okay, første dag er der et kvarter, fordi det første gang jeg er der, så jeg skal lige prøve maskinerne af. Så siger du næste dag, der er der et enkelt minut mere, fordi så er der noget udvikling. Så på en måned har du kun været der en halv time mere. Så kan det være, at udviklingen virker så ligegyldigt, så du falder død i det. Men det skal lige præcis presse dig nok, så du fortsætter, og det er individuelt. Der må man mærke efter og være ærlig med sig selv. Hvor meget vil jeg den her forandring? Og man kan sige, skulle man falde fra det ene skridt til det andet, hvis noget skulle gå galt, så er der ikke så langt som her.
Man skaber altså sin vej med store skridt. Ikke med store skridt, men med klare skridt. Man skal ikke vide hvordan, men man skal vide hvorfor. I skaber ham eller hende, I vil være, lige nu, igennem de valg, I laver. Så hvis jeg gerne vil være en succesfuld virksomhedsejer, så er jeg nødt til at gøre, som en succesfuld virksomhedsejer gør, og gå ud og holde mit allerførste foredrag. Jeg er i gang med at skabe ham, der bliver succesfuld, ham der bliver glad, ham der kan lære unge mennesker at blive til mere. Ham skaber jeg lige nu gennem de valg, jeg tager. Det samme kan I gøre. Så lad os gennemgå, hvad er succes? Fordi succes er defineret på mange måder. Succes er den progressive realisering mod et værdigt mål. Hvilket vil sige, at hver dag står op og tager valg og handlinger mod jeres mål, der er succesfulde. Men alle de dage, hvor I ikke gør det, der er I altså ikke succesfulde. Så det handler ikke om dagen, I når dertil. Det er ikke dagen, I underskriver kontrakten til at være fodboldspiller. Dagen, I underskriver kontrakten til at være gymnast. Eller dagen, I bliver millionær. Det er alle de dage, hvor I kæmpede mod alle odds, mod alle modgange, alle udfordringer. Der er I maksimalt succesfulde. Vi er snart færdige, mine damer og herrer, så lige nu laver jeg de sidste konkluderende sætninger her. I kan se jeres liv som en elevator. Fordi jeg bliver rigtig tit spurgt, Mikkel, hvordan kan det være, at folk kommer og går i mit liv så ofte? Jeg synes, jeg er sød og kærlig og venlig og sådan noget, men folk går ud, og det er som om, så falder de bare fra. Og det lærte jeg at forklare igennem en elevatorhistorie. Fordi elevatoren, hvad kan man sige, jeres liv i jeres elevator starter, når I vælger at gå ind selvfølgelig. Det er ligesom, når I vælger at tage ansvar for jeres liv og begynder at gøre noget ved det. I vælger en etage. I går ind og siger, hvor vil jeg gerne hen i mit liv? Nogle ved bare, at de skal op. Andre, de ved lige præcis, hvor de skal af. Men i løbet af den her elevator-tur, så kommer der jo folk ind og ud. De har også deres rejse. De har også deres destination, de skal af på. Så man skal aldrig nogensinde holde på folk, fordi de har også deres eget eventyr, de skal ud og opnå, ud og udleve. Så man nyder rejsen, så længe den er der. Lev i nuet, sammen med de mennesker, I har lige nu. For det kan være svært at vide, hvad man har, før man mister det. Det lærte jeg også selv på den hårde måde, igennem flere forskellige ting. Første kapitel i jeres bevidste bog er nu ved at være færdig. Og jeg har sådan set fået lov til at dele alt det, jeg ønskede med jer. Vi har lige de sidste afsluttende ting her. Først og fremmest så vil jeg gerne have, at dem, der vil, de kommer herop og lige giver mig noget feedback. For jeg kunne rigtig godt tænke mig at hjælpe endnu flere mennesker. Så jeg vil rigtig gerne have, at dem, der vil, de kommer herop og hjælper mig med, hvad kan blive os bedre, hvad kan ikke gøres bedre. Især dem, der sad og gabte, dem vil jeg rigtig gerne vide fra. Og så vil jeg høre, om I alle sammen vil være friske på, at vi tog et pisse lækkert fællesbillede alle sammen. Yes. Ja, super. Så nu har I altså alle de her redskaber, jeg har givet. Hvis nogen har lyst, kan de komme op til mig og snakke lidt med mig og kigge på nogle af de tidligere slides. Jeg vil gerne have nu, at I alle sammen tænker på, hvad er de 3-5 ting, I vil tage med jer fra i dag? Fordi jeg ved, mange af jer i dag har tænkt, hold kæft, det er røvsygt, og han snakker bare. Men prøv at tænke, nogle af de ting her, hvad vil jeg tage med mig i dag? Hvad vil jeg allerede gøre bedre til i morgen? Hvad vil jeg gøre bedre næste måned? Og hvad kan jeg gøre bedre næste år måske? Hvordan bliver jeg den bedste udgave af mig selv? Jeg vil gerne skrive affirmations hver aften, eller jeg vil gerne blive bedre til at få den der kurve ind i mit liv. Jeg vil gerne nedbryde den her dårlige vane, jeg har. Tænk ned til jer selv. Det her det er altså jeres personlige udvikling, så I kan vælge, om I vil udvikle jer, eller I vil sidde fast. Så jeg tænker til det fællesbillede, hvis alle sammen kommer hen til stolene her, så tager vi kameraet med et super lille billede. Ja, perfekt!